Sådan en. Men den har... Ja, jamen, du har ikke fået nej, du kan annullere den. Så det ligger der bare. Nej, så er det fedt. Nej, det er halvvejs her. Bare lad det sende videre. Ej, lige fortæller. Den der krydselig dårlig, så vil jeg have noget. Du har ikke en lille gang til den krydselig. Eller, hvordan kan du holde ud? Ja, det kan jeg. Men, Killer. Hvis vi gør det i morgen, ja, så er det du så der i morgen. Pause. Hallo, du ved godt den der husmusang der, du har lagt ind, den kan man ikke se. Jeg lægger landen. Jamen, det bliver så lagt på YouTube. Nej, hvad sagde jeg? Jeg forestiller det der. Hvorfor er der absolut ikke fag? Tak, du kan ikke der er et museum. Hvor der er sådan nogle mennesker, der har helt sorte støber, og min hånd er lige sådan en. Ej, jeg får helt stadig. Nej, jeg vil gerne. Hvad er det?